Hej. Hej. Er du her? Det er jeg. Fedt. Velkommen til klubben. Tak. Jeg sidder lige og tænker over, om vi kunne gøre et eller andet for at shine vores klublokale lidt mere op. Det er sådan lidt... Det kunne godt bruges til en forfriskning. Ja, hvad tænker du på? Jeg har sådan tænkt, at vi kunne godt bruge lidt maling. Der trænger sig at blive malet her, både på væggene og på radiatorerne. Og så alle de her billeder, som symboliserer, at vores klub har eksisteret siden 77. Dem kunne vi godt tænke os at ordne, så de så ens ud. Så vi kan få skabt det her rum, der er med til at skabe rammerne til vores klub og vores fællesskab. Kan du fortælle mig lidt mere om, hvad er det for en klub? Jamen, OH, det er en håndboldklub i Odense, som har eksisteret siden 1977. Vi er en forholdsvis lille klub, men med et stort potentiale. Vi har både damehold og herrehold, senior, og vi har nogle ungdomshold, og så har vi også nogle helt små U6 og U8 spillere. Så vi favner vidt og bredt og holder til i det her lokale her, som vi nu søger noget hjælp til at shine op. Og det vi også lidt har tænkt på med herover, at vi skulle have et fjernsyn op her, så vi er klar til slutrunderne, så vi kan sidde her i klublokalet og se håndboldkampe sammen. Ja. Gud, hvor lyder det bare fedt. Ja, ikke? Jo. Mega fedt. Så har vi også vores tut, som står for salg af sodavand. Og den kunne vi også godt lige give en kærlig hånd. Vi har et tutskilt her, der lige skal sættes op med nogle søm, og vi kunne godt tænke os at få nogle rammer til vores prislister. Og vi kunne godt tænke os at få gjort rent og få det til at se ordentligt ud og hyggeligt. Ja, hvorfor det? Så vi kan få lavet nogle flere fælles ting. Ja? Ja. Ej, hvor fedt. Mega fedt. Så vi kan få samlet det lokalsamfundet her, tænker I? Lige præcis. Som alle sammen har lyst til at være her. Både efter træning, efter kamp, til julefrokoster, til sommerfester, hvad end det skulle være, bødekassefest. Så der er plads til alle. Og så har vi også herude, kom med den her vej. Ja. Vi har en radiator her, der trænger til en lidt kærlig hånd her. Ja, det kan jeg godt se. Ja, en tavle, der lige skal shines lidt op. Måske dørene også lige skal have en gang maling. Og så herude i gangen kunne vi godt bruge nogle kasser til at organisere alle de ting, vi har her, som bliver brugt af mange mennesker. Og et par ekstra bøjler her til, når man skal hænge sit tøj. Og lidt opbevaring også hertil, så vi kan have vores kamptøj og udstyr og drikkedunke her klar til, når vi skal bruge det. Så det ikke ligger og flyder over det hele. Ja, det lyder virkelig godt. Mega godt. Så det håber vi, at I har lyst til at hjælpe os med.